Vi fulgte de tre unge mennesker, inden de skulle på scenen. Det tager vi lige af. Lige meget sådan. Stemmer ikke. Godt, jeg troede, at scenen var meget større. Den er lidt skuffende, må jeg sige. Den er meget fed. Roskilde Festivalen sidste år gav så den chance, som kom op og spille på den grønne scene, hvor der kan være rigtig mange mennesker. Og der kom rigtig, rigtig mange mennesker. Og så kunne vi mærke på pladesalget efter Roskilde, og det virkelig sagde boom, ikke? Sidste gang, vi håber bare på, at vi kan give Roskilde Festivalen et ordentligt kickstart.